Nybogamer her med endnu en video. I dag der skal vi spille noget helt nyt på kanalen, som hedder Autosell Live, mener jeg nok, det hedder. Det er ikke helt ude endnu, så jeg prøver en demo af det, så ja, hvis det er noget, vi ser i fremtiden, så kan det være, at det er noget, der kommer på kanalen. Skal vi ind i den her car, eller hvad skal vi? Ja, se for at tænde motoren. Og hvad skal vi så? Så skal vi bare følge her. Okay, det var ikke sådan, jeg startede det sidst. Sjovt. Det var nok, fordi jeg bare skippede hen til, sådan så man bare kom direkte hen, hvor man skulle. Hvis der så ikke gik så mange mennesker, så kunne det være, vi kunne komme ind over her. Hunde kører dem ned. Og så gå ud af bilen. Ja. Hvor, og hvad skal jeg så? Okay, sådan skulle jeg ikke, sådan spillede jeg ikke sidst. Nå, okay, vi går, der skal... Wow, okay. The suspect entered. Ja. Here we go. Suspect. Hvad er det her for noget? Sådan startede jeg den ikke sidst, så er nok alt spillet begyndte at lagge, eller... Don't move. You're under arrest. Okay, hvad? The best days of my life ended with a... Noget af en historie, der er her. Igen, engelsk. My job, my fame, my money. My money, ja, noget med my job, Now it's time to start over. The revenge. Okay, yes. Jeg ved ikke, om det der er det copyrighted musik, det håber jeg ikke. Men ja, jeg startede ikke sådan der sidst, der gik jeg direkte, åbenbart. Men okay. Så er vi kommet i fængsel, og hvad så? Hvad stod der? Jeg nåede ikke at se, hvad det var, jeg skulle. Hvordan kan det være, at vi kom i fængsel sidst? Eller ikke kom i fængsel sidst, da jeg startede Playful Food, men det er fedt. Vi skal simpelthen have noget mad. Og så skal vi gå herover. Okay, så er den bare sat, så det ser vildt ud, det her. Okay, ja. Spændende, at vi starter i fængslet den her gang. Det synes jeg bare ikke, jeg gjorde sidst. Det var meget mystisk, og... Hvad det her også for en lille... Okay. Er vi så fri nu? Hey, I am on the verge of regaining my freedom. Ja. I've been confined within the walls of a prison for a long time. Jeg prøver på at lade være med at snakke over ham, der fortæller noget nu. Så I kan høre og læse, hvad han skriver. Eller siger, skriver, what? Yes, yes. Ja. I'm heading towards the city. Gathering courage to make a fresh start. I want to build a new life, leaving this past behind. I have decided to take steps to fulfill a passion that I have experienced. I want to open an art gallery in the city. My passion for cars and the thrill of the sound of engines show me that I must pursue this endeavor. I want to take control of my life. Det er nice lavet, det, den her. Jeg tror, det er et fedt spil, det her. Det virker sådan indtil videre, altså når man ser det, efter min mening. Hvad synes I, skriv det ned i kommentarerne, hvis det er noget, I selv har set på. Gå en... Åh, jeg skal herover. Er der ingen vagter, der ser en gå ud af fængslet? Ja, ja, dårlig politi, så hvis de kolder fangerne inden. Hvor wow, det er coolest. Skip story. Nej, jeg vil ikke skip den. Jeg vil prøve at se den den her gang. Lad mig se. Wow. Hvorfor er det, det ser så creepy ud, det her? Så hvorfor... Hvor er hele spillet henne endnu? Lige nu har den ikke loadet noget som helst, der spillet, hvad sker der? Okay, så kom værkenen frem umiddelbart. Men så skal vi, tror jeg ved, hvad vi skal. Vi skal snakke med den her fine herre om, og... Ja, vi har lige præcis, vi skal købe galleriet, eller og så skal vi gå hen til det computer, hvis nok. Og hvad var det så, vi skulle? Så skulle vi herind. Var det bare det? Og vi skal nok sige... Jeg ved ikke, hvorfor jeg skriver ny på gay. Men... Og så skal vi til auto...
som nu kan jeg ikke huske, hvad var det nu, det var? Okay, alright. Og så skal vi vist... Oh. Hen til... Altså den der pil, den synes jeg, den er meget ude af balance. Jeg ved godt, hvor vi skal hen, ikke det? Vi skal i hvert fald bare herind. Og så skal vi bare have lavet den her stakkels lille bil. Vi skal hen og snakke med... Var det ikke ham, vi skulle snakke med? Eller er det dig? Okay, det var dig. Per lige alt på en gang ind i bilen igen. Go til det. Og skal den også lige have en tuning eller sådan noget? Og den skal nok også have en vask inde. Vi skal give den en gang en vask, er vi ikke? Skal vi ikke lige give den en gang vask. Kan vi få lov til det her? Jeg giver den lige en gang vask her i attack. Skal den også have lidt benzin? Hvor ser vi det? Vi må nok ellers give ham... Ham der skal... Den person der nu skal eje den... Er der noget med lys? Det ved jeg ikke. Og har jeg så ret i, hvad jeg gør nu? Ja. Opret, er den så oprettet? Er den oprettet? Nu kan folk så købe den nu, eller hvad? Og så der. Eller hvad? Pris. Hvad jeg siger? Prøv lige at sige. Jeg kan skrive 6... Nej, jeg kunne ikke skrive 6.000. Jeg kunne skrive 3.000. Ja, det kunne vi godt. 4 måske. Ja. 4,5, ja. Vi siger bare sådan her. Så tager vi den sikre side, altså. Okay, hvad så? Okay. Det er jo egentlig nice, det her. Nemt, det var den første bil. Hov, vi skal lige over Aarhus. Go to computer and... Ja, det har vi gjort. Vi har... Hvorfor er det, man... Lad os se. Vi sover til klokken 8. Skal vi også have noget at spise, og selvfølgelig... Hvis... Det, jeg mener, vi skal have noget at spise også lige om lidt, sikkert. Så hvordan ser man så, om der er nogen, der kommer og køber den? Kommer de bare på ens grund, eller hvad gør de? Eller skal man ind på dem? Tør vi købe en pizza? Hvorfor skulle jeg... Hvad? Nå, det er en... Wow. Okay, jeg tror, der kommer kunder. Er det en kunde, det der? Det må det jo næsten være. Kan jeg hjælpe dem med noget? Kan jeg hjælpe dem med noget? Ja. Jeg trykkede bare. Jeg skulle måske sige, at jeg får også for den solgt. Okay, vi tager den der mod den næste bud, hvis der så kommer noget bud. Jeg måske sætte den lidt for højt, eller hvad? Yes. Okay, vi kan godt... Hvad siger han så? Jeg var ikke med på. Buy and sell to cars for det auto. Shit. Nu er du så smadret. Shit. Jeg kører ikke særlig godt i det her spil, den skal det være. I hvert fald har vi råd til det.
Det var sådan en, der var repareret der, og så lad os lige se. Ja, hvis... Var det der, jeg købte bilen af? En af bilerne af? Hvad? Hvad? Hvad snakker du om? Nå, der var en bug før. Okay. All right. Der var... det var en ud af, jeg tog 3 stjerner for det. Ja, ja. Det var den, jeg ville trykke på. Jeg trykkede helt... Halvforkert. Helt for daget. Vi er helt for daget. Vi sælger den ret hårdt. Nå, der er en dag her. Lad os se. Okay, deal. Du vil gerne køre den? Ja, ja, det er... Hvad så der? Tre... Hvorfor 3 stjerner? Det er fordi... vi skulle nok vaske den. Paint, så tager vi... Hvis vi har rød til noget... Bare glem det. Det kan vi ikke gøre noget ved. Hvor meget... der kan nok ikke stå nok, hvis vi skriver nye bord. Okay. Wow, det kunne der så. Ja, ja. Nej, det har vi ikke money til, så det kan vi ikke gøre noget med. Hvad med bare det? Hov. Ja. Er den så kostemarseret? Okay, så... så stod der gå til det der haløjse. Okay. Yes. Alright, hvad så? Hvad sker der? Hvad? Ej, det er et cool spil, faktisk. Jeg synes, det er fedt indtil videre. Jeg elsker alle de der simulator-spil og sådan noget der. Som det på en måde er, det her spil. Jeg ved ikke, om det er 100% det. Hvorfor hedder jeg John? Så til det. Vi skal... shit, så skal jeg se, om jeg kan finde ud af det her pis. Jamen... Det var også... fuck. 10 minus, det var ikke så godt. Ej, vagten er svær. Den er svær at styre, den her bil. Det er ikke så godt. Ej, den er um... Ja, okay, det gik så ikke så godt. Det skal vi lige... nej. Det er ikke bare noget, man lige gør. Det kan jeg da mærke. Det var jeg ikke klar til. Skal vi prøve igen? Ja, vi starter... der er også tid på, så vi skal virkelig også gøre det hurtigt, men heller ikke fejl. Øj, det går da okay. Nej, siger jeg så... shit. Nu må vi helst ikke... Og hvad sker der? Det er jo... Ej, hvad? Så rammer jeg bare den der lidt. Shit, den ser... hvad er det for en svær band, jeg lavede til en, altså? Det skete bare ikke, så ramte jeg den. No! Man! Ej, så rammer jeg en til der. What?
den gang har vi den altså. Siger jeg, så skal vi... Skal... Nej, sådan rører jeg det ikke. Sejt, det er også... Skal jeg bare... Ej, jeg havde den. Jeg skulle bare lidt længere ind med fronten, så var den der. Den her gang kan det ikke gå galt. Skal vi må bakke, eller skal vi... Jeg kom for... Ikke op nogen køler. Oh shit. Ej, var det bakgear? Det mener du ikke, jeg skulle bakke den ind, eller hvad? Okay, nu ved jeg så til gengæld lidt, at vi skal have den. Jeg har klaret det rigtig godt, men jeg skal bare have bakket den ind. Jeg ved godt, at vi måske er sultne og alt sådan noget der, men jeg vil klare det her. Den her gang har vi den, og så køber vi noget at spise. Jeg troede bare, jeg havde noget at spise på mig. Okay. Nå ja, men altså, hvis det crasher på den måde, så gør vi sådan her. Ja, det ser dumt ud, men det er sådan, det lige bliver lige nu. What? Så crashede spillet bare? Nej, har den så ikke gemt mit spil, eller hvad sker der? Eller hvor langt tilbage er den nået? Nå, men jeg vil gå kigge på det, og så ses vi bare i min næste video. Hvis I vil se med det her, så kommer vi til det. Ellers var det bare alt for den her video og alt for det her spil. I den her omgang, og så ses vi bare i næste video, så husk at like og subscribe og dele så klokken til. Og alt det der, så I får en notifikation hver gang, jeg lægger en ny video, så ses I i næste video. Hej!